Jeg hedder Gustav Mus, jeg er 30 år, og jeg kommenterer freestyle skiing, og under freestyle skiing kommenterer jeg pukkelpist og skiacross, og samtidig så nogle af de her slopestyle-discipliner herunder duturen og så halfpipe også. Jamen, min baggrund er, at jeg selv er freestyle-skiløber, hvor jeg har stået konkurrence i 10 år i pukkelpist, hvor jeg har kørt World Cup, jeg har kørt VM, jeg er flere gange dansk mester, og sidste år i 2011 var jeg nummer 28 i verden. Den eksplosion og aggressivitet, der er i blandingen med, at man udfører noget sådan korrekt, at det er så eksplosivt samtidig med, at man skal være så elegant som muligt. Og man kan sige, at det skinner igennem på mange af de her freestyle-discipliner. For eksempel halfpipe er også helt vild med, hvor de har omkring 7-8 kæmpe hits i den her halvpipe, ikke? Hvor de hopper fra hver side og går så kæmpe stort efterhånden. Ikke? Det er jo op og hoppe 20 fod. Ikke? Så det synes jeg er helt vildt fascinerende. Jeg har jo meget, meget entusiastisk omkring min egen sport. Jeg synes, det er helt vildt at opleve det på så tæt hold, og så samtidig med, at man kommenterer det, jamen, så lever man sig ind i det på en helt anden måde. Jeg føler, at jeg er på en anden planet i hvert fald, når jeg kommenterer pukkelpisten, som jeg jo er virkelig meget inde i. Det er jo alle mine venner gennem de sidste 10 år, der kører på banen. Jeg kom ind på Eurosport for en anbefaling af alle tiders skidronning Anja Boldbjerg. Anja Boldbjerg skulle have lavet noget arbejde her, men så spurgte hun, om jeg ikke havde interesse i det, og jeg er jo helt vild med sporten, og på det tidspunkt var jeg skadet, så jeg ville jo virkelig gerne ind og bare se de her World Cups, og jeg synes, at det var en ren loppechance. Ikke? Rent teknisk ved jeg jo meget mere end alle andre herhjemme. Det burde jeg i hvert fald vide. Jeg er i hvert fald blevet slædepisket af en østeuropæisk træner til at have det her teknik liggende på rygmarven til den selv for at udføre det, men jeg kan jo også se, hvordan de andre løbere kører, og kan se de forskellige stilarter. Der er forskellige måder, man kan gøre det her på, og der er nok en af de få herhjemme i Danmark, der ved sådan noget, fordi jeg har prøvet det på så meget på egen krop. Man skal se pukkelpist på Eurosport 2, fordi at det er den mest aggressive form for skiløb, der findes. Det er eksplosivt, og det er på under 30 sekunder bliver det afgjort. Der er 2 formater, der er single-formatet, der er dual-formatet, og single er det den enkelte præstation med nogle helt ekstreme hop, og dual-formatet, hvor de nogle gange sætter lidt ned på hoppene, men til gengæld kører for rammer og tøj, og der er kæmpe styr. Der sker noget hele tiden. Hver 30 sekund er der stort set ild i skærmen, vil jeg mene.